Goddag. Vi har i dag været ude en mandag eftermiddag kl. 3 og foretaget en kvantitativ undersøgelse af vælgernes adfærd ved det kommende kommunalvalg. Det gælder Erik Frølund, Thomas Kølby og Julius Michaelsen. Der opstår selvfølgelig en række ulemper eller fejlkilder ved en sådan undersøgelse. Nummer 1 fejlkilde, som kunne afspores, var, at folk måske kunne have en tendens til at lyve eller afgive forkerte svar ved en sådan undersøgelse. Hvis vi for eksempel antager, at jeg er en arbejdsløs person. Jeg er arbejdsløs. Dags, Thomas, hvad arbejder du med? Victor, jeg er lige åbnet en butik nede på Ordrupvej. Nå, så du er ikke arbejdsløs, som jeg har fået fortalt? Nej, det kender jeg ikke noget til. Okay. Jeg har lige åbnet en smykkeforretning. Ja, okay. Cool. Ja. Nummer 2 fejlkilde kunne være, At når vi spørger her mandag eftermiddag kl. 3, så er mange af de arbejdsdygtige borgere i Gentofte på arbejde, hvilket betyder, at vi ikke rammer den brede befolkning. Vi har således reduceret til ældre, muligvis studerende og arbejdsløse, hvilket vi kan generalisere de stemmer til forskellige partier. Ja, og nummer 3 kunne selvfølgelig være i og med, at vores empiri, vi har fået indsamlet, er et meget begrænset spektrum af borgere. Det er nemlig kun 40 respondenter, som har afgivet svar ved sådan en undersøgelse. Og det medfører selvfølgelig, at vi ikke rammer hele Gentofte Kommune, og det er derfor ikke en bred nok undersøgelse, som vi har foretaget. Og vi kan hermed konkludere, at Der er 3 fejlkilder. Respondenterne lyver. Vi har ikke en bred nok empiri, da vi kun har spurgt 40 personer. Og vi spørger ikke på de rigtige, vi skal spørge på flere tidspunkter end blot en mandag kl. 3. det er selvfølgelig ikke alle, der lyver. Det er klart. Men det kan selvfølgelig opstå nogle situationer, hvor folk ikke afgiver et helt korrekt svar, fordi at de kan lide af forskellige komplekser eller andet. Men det er vores samlede konklusion.